Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Lilio. Jeg vil fat i en super god model. En lille taske, der rummer faktisk ret meget. Den er mørkeblå, fyldt med blomster på, og der er ikke to tasker, der er helt ens i mønstret, men farvenuancen er det samme. Den har en god bred bund, det vil sige, den rummer meget, og den kan stå selv på gulv eller på bordet. Der er en stor lynlåslomme her foran, der er nem at komme i. Der er to håndtag, som man nemt kan gå med den her i hånden. Og så åbner man den i toppen med lynlås. Indeni er der stort rummeligt rum her, hvor der på den ene side er en lynlåslomme og et kreditkortrum. Og på den anden side er der to lommer. Hernede ligger også en lang regulerbar skulderrem. Man kan putte i her på siderne, hvis man ønsker at bruge den som en crossover. Man kan også knappe den op her siden. Så bliver den lige pludselig lidt større taske at have med sig, hvis man har brug for lidt mere plads. Har du brug for at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.